Hej. Hvem kender ikke til det i projekter, at der er noget, der kommer helt uforudsigeligt ind i et projekt? Nu har vi jo i lang tid levet med covid-19, og det er virkelig noget, der er kommet uforudsigeligt ind i nogle projekter. Det er også det, vi kalder unknown unknowns, det vi ikke vidste, at vi ikke kunne vide noget omkring. Jeg oplever det i projekterne, men jeg oplever det også i mit privatliv, hvor der sker noget helt uventet, som jeg ikke har regnet med. Og som regel så er det noget, der kommer til at tage lidt længere tid, eller koste lidt mere. Og det kan være små detaljer, og det kan være store ting. Det er noget af det, vi ofte udfordres i projekterne. Og det vil jeg gerne fortælle om på konferencen i København. Jeg fortæller noget omkring, hvordan vi kan estimere det uforudsigelige. Altså det vi ikke ved noget om, så vi kommer tættere på virkeligheden. Og det vil mange nok sige, jamen Henrik, vi kan da ikke estimere noget, vi ikke ved noget om. Vil jeg så sige, vi ved, der kommer noget ind, og vi kender det fra andre projekter af. Skulle vi så ikke prøve at give et estimat på det, så vi kommer tættere på virkeligheden, på det endelige budget eller den endelige tidsplan? Kig ind på konferencen i København, så giver jeg en god opskrift på det her. Jeg håber, vi ses. Hej.